Halløj og velkommen til. I dag der skal vi simpelthen prøve Scissors Death Run igen. Og det er rigtig lang tid siden jeg har prøvet dem. Og dengang der var jeg ikke sådan vanvittig god til Death Runs. Det er nok heller ikke nu, fordi jeg spiller dem ikke så meget mere. Men det var sådan en periode, hvor jeg spillede dem rigtig meget. Så jeg tænker, jeg vil simpelthen komme længere. Det er Scissors Death Run 3. Og grunden til det er 3'eren, det er fordi 1'eren den er virkelig gammel. Der er nogle ting, der ikke virker. 2'eren er der også et level, man ikke kan komme forbi mere, for det er noget, der ikke spawner. Mappet er gået i stykker, jeg ved ikke, hvad der sker med det. 4'eren, den var jeg gået i gang med at optage. Men så er der noget, men de der, der var et tiltet på et tidspunkt, neotiltet, de der vindtunneller, ikke tunneller, de der plader, man kunne hoppe på, og så fik man sådan en boost, de fungerer ikke, ligesom de gjorde dengang, så man kan heller ikke komme forbi et level der. Men jeg var rigtig dårlig, men jeg husker, at det var et level, jeg havde nemt med dengang. Den prøvede jeg, det kunne jeg overhovedet ikke. Ja, det tror jeg tror ikke, man kan klare den. Træerne, der tror jeg dog stadig, man kan. Håber jeg i hvert fald. Så det prøver vi. Hvis I kan lide den her video, smid den gerne et like og abonner på kanalen. Jeg skal også lige sige, at det er en pre-recorded video, det her. Så når I ser den, så er jeg nok på ferie. Men ja, sådan er det jo. Lad os håbe, at det kommer til at gå nogenlunde alligevel. Spændende meget, faktisk kan huske af den. Jeg tror, jeg kan huske nogle af levelsene. Og jeg kan huske, at der var sådan noget parkour noget, som jeg gav op på, fordi det var rigtig dårligt til dengang. Så jeg tror, det var sådan 9-10 stykker eller sådan noget, jeg kom til. Jeg kan ikke helt huske det. Jeg vil skyde på det level 9, men det er bare et gæt. Jeg er ikke sikker overhovedet. Vi går simpelthen bare i gang. Og jeg kan huske første level. Det ved jeg. Jeg kan huske, at jeg var rigtig forvirret, fordi man kan gå herind, og så dør man vist derinde eller sådan noget. Det er fordi, man skal ned igennem den her trap. Tror jeg. Er det ikke der bag, man skal det? Eller PMF? Jo, det var her. Okay. Og så er level 1 her. Som er noget i, nummer is og sådan noget, er det ikke? Jo. Jeg kan godt huske det nogenlunde. Det her så har aldrig været min stærke side, det her. Så det kan godt være, at jeg skal bruge et par forsøg på det her. Eller... Og der er to lag. Fuck. Op. Ja. Og... Ej, skide godt. Okay. Og... Hvad skal vi have? Der skal man hoppe op på dem her. Det er noget med, man kan gøre sådan her. Whee! Eat. Okay. Ja, jeg kan godt huske. Jeg kan huske sådan de første levels, fordi dem spillede jeg sådan meget på et tidspunkt. Jeg synes, det er et short map. Meget nemt. Impuls. Den skal rammes præcis. Det gjorde den ikke. Imens dør man ikke. Jeg kan ud fra den death counter. Men det er et stort 0 indtil videre. Den kommer til at blive noget højere. Sådan der. Og... Ja, herovre. Yeet! Ej, fuck. Okay, først er død. Ja, den tæller. Okay, skide godt. Nej, hvorfor... Kommer jeg overhovedet ikke høj nok op? Jeg skal lave sådan en perfekt impuls, eller hvad? Sådan der. Det var ikke en perfekt impuls overhovedet, men det virkede. Ja. Åh, ja. Åh, shit. Okay. Jeg kan huske, der er en trap derinde et eller andet sted. Hvilken væg den er på, det kan jeg ikke huske. Men jeg kan huske, at jeg døde af den første gang, jeg spillede mappet. Så det husker jeg lige. Det skal ikke ske igen. Okay. Nej, jeg tror, jeg skal hoppe. Jeg er 4 døde nu. Jeg tror, vi skal hoppe så. Men det er alt for meget fart på, jo. Jeg kan stå længere her, måske, så. Okay, det tror jeg måske, der er vejen frem. Okay. Det virker. Ja. Yeah. Og så er der en trap et eller andet sted. Ja, okay. Så går lige sådan her. Ja. Okay. Level... det er mere med speed. Det er level 4, er det ikke? Det tror jeg. Jeg kan huske noget, der irriterer mig rigtig meget. Det level her, dengang jeg spillede det, det sad jeg stok på længe. Fordi der var mange problemer med jump fatigue. Det ved jeg ikke om stadig en ting. Det var jump fatigue. Ja. Det var. det kommer ikke så godt, det her. Speed, det har aldrig lige været min stærke side. Og så skal vi lige herind og refill speeden. Og shit, der har jeg nok ikke nogen fart på nu. Nej, den skal jeg tage hurtigere. Okay. Det har altså virkelig mange problemer med... Der troede jeg faktisk ikke, at jeg landede der, og så stod jeg sådan lidt op, og så... Okay, nu har jeg den. Ej! Det kan godt være, jeg kan... Kan jeg have den uden at lande på den sidste, måske? Det går det nemmere.
Nej, jeg skal huske hoppe. Okay, jeg tror man godt, jeg kan hoppe direkte derover. Jeg tror ikke, jeg over på den sidste. Hvis bare jeg har fart nok på. Men det er nemmere, det ved jeg ikke. Okay, altså, jeg kan godt klare det her. Det burde ikke... det har jeg sagt mange gange nu, men det tror jeg godt, jeg kan. Nej. Vi cutter bare lige til jer. I kommer i hvert fald lidt længere. Sådan, vi tager den lige. Okay, der var også en trap. Ja, skide godt. Flere traps? Ja, selvfølgelig også flere traps. Sådan der. Okay. Hvordan der skal man... Jeg mener, man skal bait den her. Kan jeg finde det overhovedet? Bait'er med en ice trap. Ikke sådan... Nej, det virker ikke. Nå, okay. Ja. Okay. Og jeg kan huske, der er hul hen i enden, så der skal lige... Jeg kan bare ikke huske, hvor hullet er. Det var ikke derfor. Kan man se hullet? Det kan man nok ikke. Men der er et hul i den der eller andet sted, kan jeg huske. Jeg har faktisk husket ret meget af den her. Så er der en trap herovre. Yes. Okay. Den her, den kan huske, den snod af sidste gang. Eller ikke snod. Men det jeg gjorde, det var, at det der hop, det kan jeg ikke, kunne jeg klare. Det kan godt være, jeg kan det nu. Det ved jeg ikke. Jeg har ikke prøvet det der længe. Men så skulle jeg... Så gik jeg sådan hen og baitede alle trapsen. Eller bare gik langs der. Og så baitede her. Sådan siden. Og så dobbelt impulset derop. Så hvis jeg ikke kan komme op overhovedet, så det så det er nødløsningen. Men jeg prøver i hvert fald lige, at jeg ikke kan klare den normalt, i hvert fald lige lidt. Og så hvis jeg overhovedet kan, så bliver det så ja nødløsningen. Okay, det er faktisk tæt på. Ja. Skide godt. Okay, så skal jeg derover. Ja, det er så ikke så godt. Den 19. februar 2019, så det er et år og cirka 5 måneder siden, jeg spillede den her sidst. Det er overhovedet ikke nok, vel? Nej, okay. Okay, hvordan gjorde jeg det der? Der føler jeg overhovedet ikke, jeg var tæt på. Sådan der, okay. Ja. Og... Nej! Okay. Jeg ved, nu ved jeg godt, at jeg kan i det mindste. Det skal jeg lige vise, hvad det var, jeg gjorde, hvis... Nu prøver jeg bare lige en gang. Jeg kommer ikke til at tælle til mig at klare den, fordi jeg vil klare den på den rigtige måde. Men det, jeg gjorde, det var, at jeg gjorde sådan, at jeg baitede den der, og så baitede jeg den her. Og så gør sådan her. Og sådan. Ja, og så landte jeg så derop. Det var det, jeg gjorde. Det gør vi ikke den her gang. Og... Yeet. Okay, fedt. Er det ikke? Jo, det er den her, den kunne jeg ikke, fordi sådan noget som det her, det struggle jeg gevaldigt meget med dengang også. Det kan jeg finde ud af nu. Om jeg kommer til at klare den her lige med det samme, det ved jeg ikke. Men, det er ikke dumt start. Lille B-hop, så skal jeg løbe op den her gang. Shit. Jeg tror faktisk, jeg aldrig har været så langt herfor. herind, okay. Ja. Og herover. Jeg kan ikke huske, om jeg kommer nogensinde herop. Det ved jeg faktisk ikke. Nej! Ja, det er jo det. Så skal man så til at... Jeg døde ikke. Jeg døde. Okay. Det er sådan nogle gode maps, jeg laver. De andre... nu skal jeg ikke spørge, at snakke for meget med. Nå. Mange andre Deathruns, dem der jeg spiller, hvor der er sådan 100 levels for eksempel, de er også sjove nok. Men det er bare ikke sådan, altså man løber bare igennem det. Det her, det er sådan, der skal man alligevel, det kræver noget hver eneste level. Ja, skide godt. Yeet! Og så er der traps, som skal ikke dø til. Det vil være... Pisse ærgerløs er skidt. Der er flere. Jeg ved ikke, hvad der sker nu. Det var godt, der går en trap på den væg der. Det er en ny rekord, og det er gået cirka 20 minutter med. Okay, fedt. Mega nice. Okay, der skulle jeg nok ikke op. Okay, her så ved jeg så ikke, hvad man skal, fordi det level har jeg ikke prøvet. Okay, så deler den til 2, og så skal man... Der skal jeg huske at hoppe noget før. Og så skal jeg lande på dæk. Og længere rundt.
Jeg skal huske at hoppe. Det, er sådan, det glemmer jeg hver anden gang. Og det går for med at trykke M, for jeg ved godt, at jeg skal bare lægge en til min død. Min controller, så meget nemmere. Ui. Nej, det er det. Okay, jeg prøver lige. Det kan jeg godt. Fordi man skal bare hoppe. Okay. Det burde ikke være svært. Siger jeg, og det, men det kommer til at være. Men nu prøver vi lige. Ja. Ja, og så skal vi have noget. Så ved jeg ikke, om man skal hoppe, eller om man skal gøre her. Altså, jeg kom tættere på den der, end I går før. Det går det ikke nemt. Noget controller alligevel. Tor, i hvert fald 50% af min død, indtil videre. Det kunne jeg ikke have hoppet. Altså... I'm an idiot. Jeg prøver snart at lære det, men det gør mig det ikke, så. Fire gange i træk, woo! Ja. Yeah. Ja. Yeah. Nej! Okay, jeg skal hoppe ned på den der. Okay. Da. Nej! Så der rammer jeg den der. Okay. Det er som, jeg skal hoppe længere ned af den der booster der. Wait, what? Hvad fanden skete der der? Okay. Det sidste one. Yeah. Nej, jeg skal... Ej, jeg skulle lave et hop mere. Har jeg ikke nok fart på? Okay, så jeg skal hoppe helt sådan i udkanten af den der. Ej, det er jo lidt. Det er store. Nej, ikke den der hop. Fuck. Og hop. Og jeg hoppede over. Okay, så man kan også få for meget fart på. Ja! Okay, hvad skal jeg så? Launchpad. Nå, skal jeg bare det er løgn. Kan man ikke... Ja, jeg er stuck nu. Kan man stadig... Så kan man kære det her. Jeg finder lige ud af, hvorvidt man faktisk kan klare det her leg. Jeg tror ikke, det er muligt at lave den der mere. Hvor man sådan... hoppede op og fik et ekstra boost. Så man kunne gang. Så man ligesom kan komme over den der. Så det er bare lidt ærgerligt, at mad faktisk virker. Men det er jo klart, altså... Det er jo Fortnite, at ligesom har fjernet det her trick, som man kunne dengang. Hvor man ligesom kunne hoppe, og så... Ja, det... Så ikke man kan. Okay, så jeg lige set en gøre det. Og han kan godt. Det er bare meget, meget, meget svært. Og ligesom han går ind her, og så... Nej. Hvordan fanden har jeg præcis gjort? Det forstår jeg ikke. Fordi jeg synes ikke, jeg kan få til at virke overhovedet. What the fuck? Nå. Problemet er, når jeg først får det til at virke, så får det til at virke én gang, for eksempel. Så er der stadig et level, jeg skal klare. Er det det? Nej, så slow glider. Nej, jeg fik til at virke, så slow glider den. Okay, så det er når man bare løber ind. Så kan man nok også det normale spil. Ej, men skal man virkelig bare finde en perfekt timing. Og jeg fik helt chok, da det er lige præcis sådan en lyd. Og så... Slow glide, hvad er chancen? Jeg tænker på, hvor meget jeg har spillet bokker, så er chancen nok ret stor, faktisk. Så. Ja, er det igen. Okay. Nej, så skal jeg... Ikke gøre sådan der. Okay, det er muligt, men det er godt nok svært bare at komme altså, op fra lovenspillet. Jeg tror, det er det der problemet.
Og ej, kunne jeg faktisk lige gøre det back to back. Det var ikke godt. Nå. det var heller ikke godt. Ja. Yeah. Nej. Nu går det cirka et par minutter igen, inden jeg får at forsøge mere. Not good enough. Okay, jeg tænker, jeg prøver det en gang mere, indtil det lykkes. Og hvis jeg ikke klarer den, så klarer jeg den ikke. Fordi det, altså jeg bruger sådan cirka 2-5 minutter hver eneste gang, jeg skal sådan have det til at virke. Bare, altså, bare komme op i luften højt nok. Og så skal jeg så gennem mere døre, og det, ja, det er pissamme svært. Så jeg tror, altså, at det bliver det. Og så ved jeg ikke, om jeg lige skal prøve at kigge på de andre maps, fordi de ligesom også, de stopper også et sted. Men om jeg så lige skal komme dertil, hvor jeg ikke kan komme længere i de andre maps også. Det kunne måske være en mulighed. Ja, men jeg skal lige prøve en gang mere, og så må jeg se, om jeg er pissehammerende heldig at klare det hele, eller om jeg bare, ja, dør igen til en trap. Jeg tror faktisk det her, altså dengang man kunne klare, jeg tror det var egentlig det nemmeste levels, der var. Fordi det er bare glide. Men når man skal, altså det er ikke nemt det her. I kan bare se, ja, hvor meget jeg har prøvet her, og ja, det lykkedes bare ikke overhovedet. Det er bare det her, jeg sidder og gør i sådan cirka 2-5 minutter, og så lige pludselig er jeg heldig, at det virker. Fordi de som har fjernet den der mulighed, eller den er der så stadig, jeg kunne bare finde ud af, det vidste jeg ikke, den var. Men det er meget sjældent, at man kan få det der lykke. Så det skal virkelig være perfekt. Det tager jeg som et forsøg. Altså, ja, nej. Det kommer ikke til at ske. Det er altså ærgerligt, fordi det er sådan et nemt level, ikke? Men altså, i forhold til mange af de andre, vi har været igennem, så er det nok ikke det sværeste. Men jeg prøver ligesom, at jeg kan finde nogle af de andre så, og så må jeg se om, hvor langt jeg kan komme. Jeg er ret sikker på, er det 4'eren, hvor det er sådan level, allerede level 4 eller sådan noget. Jeg prøvede den for lidt tid siden. Og det var ikke lige nok til en video, at jeg klar 4 levels af en eller anden. Så 2'eren måske. Så åh, der er en der. Er det egentlig ikke også level? Jo, der er jo egentlig level skip til den her. Så hvis, så kan jeg jo prøve at komme tilbage, og så, det er faktisk lidt ærgerligt, hvad det er den anden. Nå, den her kan jeg så ikke huske så meget. Jeg kan huske, der er en skjult trap her. Det er nok det, jeg kan huske. Ja. Og der er det så en der, åbenbart. Okay. Ja, skide godt. Sådan. Så du, mit head level, det går, at jeg skal have rebindet min, det er jo ikke godt det der. Jeg tror, jeg skal have rebindet mit jump til scroll på den her. Før jeg ligesom kan, jeg overhovedet har en chance for at time den rigtigt. Fordi man skal lave sådan tre hop. Prøv at lade mellemrum, men. Ja, jeg hopper den første. Du skal sådan, ja, hop tre gange. Jeg tror bare lige, at jeg binder til mellemrum med det samme, fordi. Ja, sådan der. Nu hopper vi på scroll. Jeg tror altså, det er noget nemmere. Der første try er den. Okay, det her er på ingen måde at regne med. Fedt, okay. Nu tager vi lige, lige skrugst det der igen. Og der er en der. Skide godt, vi er back. Så er der en trap tunnel. Det tænker jeg, at det burde måske. Jeg tror faktisk også, det jeg ikke kunne komme sådan klar på det her map. Det var sådan en vold lang trap tunnel. Det ved jeg ikke, om jeg er i stand til at klare nu, fordi jeg er blevet bedre til det, men altså. Jeg glemte højende ofte. Ej, det er rigtig, jeg havde det der. Det, ja. Åh, der er en der. Okay. Så den her impulse her. Yeet. Og. Yeet. Og derop. Yeet. Og derover. Yeet. Nå ja, åh nej. Okay. Jeg kan selvfølgelig bare first try den. Okay, det havde jeg ikke regnet med. Fedt. Okay. Okay, den her, det er den jeg ikke. Kan man, jeg kan ikke huske, om man klarer den her faktisk. Det er noget, man skal også ned og så. Wee. Nej, skal man ikke. Man skal derover faktisk. Ja. Men jeg er overhovedet ikke til at ramme dem der mere. Er det den her del, man ikke kan klare? Eller er det bare fordi, jeg er derude ret dårligt? Det kan godt være, det i hvert fald blevet ret dårligt. Det kunne meget med være, fordi jeg bare blev rigtig dårlig. Ah, det kan godt være, det bare fordi jeg blev rigtig dårlig.
Så er der en trap her eller sted. Der. Ja, så er der en trap her. Så mener de den her. Der skulle jeg gå i stykker. Så jeg er ret sikker på, at jeg har et forsøg her. Fordi jeg mener ikke, at den spawner igen den der. Men jeg kan tage fejl. Så det er rigtig akavet, at jeg så ikke klarer den overhovedet. Jeg spawner igen. Okay, man kan godt klare den. Jeg synes bare, der var et eller andet med det. Nå. Jeg har lært rytme i det her nu, i det mindste. Og de er her igen. Skide godt. Okay. Uden at bait dem der måske. Ja. Og så skal vi gøre sådan her. Og så skal vi perfect impulse igen. Og shit. Så skulle jeg så gjort det på den anden. Det er træls. Og så husker vi, at vi skal over den side der. Det er overhovedet ikke nok. Nej, der rusher bare igen, fordi... jeg skal tage mig god tid. Og den der. Ja. Nej, der skal jeg længere henad. Nej, så tæt på. Yeet! Okay. Please ikke dræb mig nu. Ja, yeah, det er selvfølgelig en trap. Er der flere traps nu? Okay, det var det ikke. Så... Nej, det er løgn. Nå, nej, måske... Okay, nå, det går op, man ikke skal det alligevel. Okay, pyha. Jeg tænkte, at man skulle til at lave sådan en igen. Og han popper glideren. Jeg tror også, det er lavet om, måske. Jeg prøver lige lidt, altså... Jeg tror altså... Jeg tror, at launchpad fungerer anderledes. Men jeg tænker... at... vi prøver, at det vi gør, vi endgame, og så går vi til level 8, som er den der kæmpe lange trap tunnel, som jeg nok ikke klarer. Men jeg vil lige prøve den. Bare lige et par gange og se. Okay. Let's try. Okay, husker man, den er virkelig lang, hvad ved jeg bare. Jeg har aldrig klaret den her fordring. Åh, shit. Ej, okay. Hvor langt den er, det ved jeg ikke. Jeg ved, det er noget, man så skal op ad bakke lige pludselig, og... Ja. Bort den lang mand, som man siger. Shit mand, okay. Okay, det... Okay, lad mig lige på en sidste god gang. Så tror jeg også, at det bliver nok for i dag. Ej, det er godt. Jeg skal hen til trappen. Man må godt fejle på trappen, det er fint. Jeg skal bare hen til trappen. Ja, der. Se, det må helst ikke ske. Specielt ikke ved et hjørne. Shit. Okay, det virkede. Nej, det gør det ikke. Jeg skal helst tage dem over to omgange. Ellers så fucker det virkelig op. Okay, så er vi trappen. Ja, trappen, det kommer simpelthen ikke til at ske. Altså, jeg kunne gå tilbage og prøve igen, og så fortsætte. Så ved jeg ikke, hvad nummer 9 er, og... Jeg tror simpelthen bare, vi stopper den der. Det er jeres mening, at jeg bare skal prøve 3'eren,
fordi den tænker jeg, der var en større chance for, at jeg kunne klare. Jeg vidste, etteren, den ville jeg ikke kunne overhovedet, fordi det er sådan nogle vildt gamle mechanics, den virker overhovedet ikke. Fireren, den har jeg prøvet sådan her på nylig, den virker heller ikke. Jeg regner med, at træerne virkede. Og jeg vidste faktisk ikke, at man kom så langt i toeren overhovedet. Men der havde lidt glemt, at jeg tjekke på, altså når man kunne skip levels. Det ærger mig lidt, at træerne ikke virkede, men ja, det var sjovt at prøve alligevel igen, fordi det er sgu nogle gode sådan memories, man får tilbage. Hvad hedder det på dansk? Minder. Fordi altså jeg nød de her maps, også som jeg har aldrig sådan klaret nogle af dem, men de er virkelig, virkelig, virkelig sjove, og ja, jeg savner simpelthen, han laver maps. Det er mit store ønske, det er, at han kommer til at lave en femmer. Det håber jeg, så der kan blive sket et sted i fremtiden. Men jeg ved, han spiller ikke så meget Fortnite mere. Jeg ved, han spiller meget Rocket League. Også virkelig grinerende spil. Det optager jeg dog ikke, men jeg spiller det meget. Men hvis du kunne lide den her video, smid den gerne et like og abonner på kanalen. Og så, ja, ses vi bare næste gang. Kan I have det rigtig godt, og kan I have en rigtig god ferie. Der er nok mange af jer, der er på sommerferie lige nu, eller skal snart. Så ja, god ferie til jer, og hej hej.